Mig, der i dem er en fotoudstilling, der er udarbejdet af en masse unge fra Gentofte og omegn. Og vi har så sammen lavet en serie hver, hvor vi ligesom har fået lov til at vise, hvad vi har bydet på. Kreativt projekt, hvor man får lov til at blive bedre til at tage billeder, udvikle sin kreativitet, og det er rigtig godt styret og støttet af Camilla. Man har gjort det rigtig godt. Vi har ligesom taget forskellige temaer op med sådan overflade og mennesker i det hele taget, og menneskers relationer. Altså, det blev også personligt gjort på en eller anden måde, at det var vores catchy sætning, og nu skulle den ud i verden. Og mit bidrag, det var en fotoserie mest om sådan arkitektur, og sådan, der er ikke så mange mennesker, der er ikke så meget bevægelse, det er mere bare, hvad jeg har set. Min billedserie handler om noget, som jeg oplever hver eneste dag, som er i min hverdag, og det er stationer og stå og vente på toget. Det er noget, jeg gør hver eneste dag. Derfor er min billedserie billeder af andre folk, der står og venter på stationer, som vi alle sammen gør. Det er en del af vores hverdag her i Danmark. Mit bidrag var en fotoserie på 4 billeder af mig og min mor. I nogle blålige toner. Meget, kan man sige, symbolske, eller meget sådan, der skulle tolkes på dem og tænkes over dem. Det var måske ikke sådan den umiddelbare sådan billede. I min udstilling, så valgte jeg at tage mig, der i dem meget bogstaveligt, og tog 3 billeder. Et, hvor jeg viste mig selv, og et, hvor jeg viste dig, altså en veninde, og dem, hvor jeg viste nogle fremmede. Og for ligesom at binde det hele sammen, så valgte jeg at bruge et æble i alle billederne. Og det æble skulle ligesom illustrere, hvor meget sådan af overfladen der var. Mit bidrag har været en fotoserie af min familie primært, og det har været ret personligt og ret svært at tage billeder af dem. Og så har jeg arbejdet for at udstillingen kommer op i Dansekapellet. Det synes jeg også, det har jeg lært ret meget af. Jeg har lært, hvordan man henvender sig til en potentiel kunde, eller hvad man kan sige, hvordan man snakker med nogen, man gerne vil have sin udstilling til. Det her synes jeg har været rigtig spændende, og hvordan man får solgt sin idé. Jeg har virkelig lært noget om processer på en eller anden måde. At man måske sådan ikke skal nøjes, men man ligesom skal sige, kan det her blive bedre? Kan jeg optimere det her? Det skal være meget bedre. Jeg skal udvikle det her, jeg skal gøre det her. Og det er ikke bestemt for forhånd, sådan, hvad ens projekt kommer til at handle om. Altså ens projekt kan tage en helt anden drejning lige pludselig. Og ja, det skal man bare prøve at acceptere, sådan, fordi det er sjovt. Jeg har lært at give ordentlig feedback og være ærlig over for andres produkt. Og jeg har lært at tage ros og ris med samme sind, hvad man siger. Sådan.